På en solrig sommerdag i august besøgte vi en meget smukt have i Oksbøl. Det er Jytte og Anders Gerke, som har skabt sig deres eget paradis. Allerede deres smukt restaurerede hus er en prydelse for øjet. Og så elsker de åbenbart hostaplanterne. Der var der virkelig mange af. De stod så foran indgangsfronten. De er meget smukke med deres broede blade. Det er smukke bindingsværk, og hostaplanterne op ad trapperne stråler en fantastisk hygge ud. Så beundrede vi deres forhave, som hviler i sin egen harmoni. I centrum en meget veludsøgt vandsten. Meget sommerligt har Anders boret et hul igennem den store sten. Nu kan vandet hæve de flotte farver frem. Med megen omhu var de beplantede krukker placeret, og pyntede dermed den flotte brolagte forhave. Her, imellem de smukke blomster, kan man virkelig slappe af. Natur og design ligger her hos dem i en stor harmoni. Det beviser for eksempel fuglehuset, som Anders har lavet. Det samme gælder for hans værkstedsbygning. Og han har selv udført selve tømmer- og murarbejdet. Det er håndværk, som allerede går over i kunst. Via denne gangsti af natursten kom vi ind i selve havekomplekset. Man skal lige forbi et med glasplader fordækket skur, som ligger på den venstre side. En stor klematisranke er klatret op af søjlen. Blomster har den ikke mere. Derimod mange løgne snebold. Og så har Jytte placeret sin plantebørnehave her. Et paradisæbletræ praler med sine frugter. Herfra har man et malerisk blik til selve haven. Foran husets sydfacade har Jytte plantet mange forskellige blomster, som nu nyder den varme sol. En lille sommerfugl sikrede sig et lækkert måltid. Den hedder faktisk Nellens takvinge. Ja, det var en pragtfuld dag, da vi besøgte dem. Ganske små græsarealer ledte os dybere ind i haven. Og vi nåede hen til en meget frugtig plet, fordi vi fandt her dunhamre og mange andre planter, som elsker et fugtigt sted. Her har Anders etableret et kunstigt vandløb, og det endda på nogle træplanker med ganske naturlige sving.
Især frøerne føler sig rigtig godt tilpas her. Så blev vores opmærksomhed ledt hen til højre. En hvileplads af poleret natursten. Det overrasker enhver. Oven i købet er dette smukke sted omkranset med hostaplanterne. Det er et hvilested over det normale, fordi udsigten for hver sten er en anden. Vi fortsatte rundgang i haven til husets vestgavl. Her har Anders lagt nogle bornholmske natursten ud. Og udfyldt furene med nogle trædebregner. Uanset hvor man er i denne have, så stråler den hygge og idyll ud. Her står vi foran et kejsertræ. De færreste har nok kendskab til den plante. Anders fortalte mig ved besøget, at de har over 700 forskellige planter i deres have. Det må jeg nok sige, det er rigtig mange. Pludselig dukkede Jytte op med en dykkan. Planterne kræver jo pleje, mente hun. Man får generelt det indtryk, at alle planter er meget målret placeret. Meget smuk den kontrast mellem rødt og grønt. Og sten lejede med lys og skygge. Deres have udmærkede sig med en enorm frugtbarhed. Midt i al den herlighed havde Anders placeret et lysthus med 8 kanter.
og alt var bygget efter meget gammel håndværkerskik. Foran døren en aflang trædesten af granit. Tagkonstruktionen var belagt med hjemmelavede træspåner. Hvem kunne ikke tænke sig at drikke en kop kaffe her? Jytte og Anders har skabt et paradis. For uanset hvor man står, man opdager altid noget nyt. Opholder man sig her, så bliver man virkelig inspireret. Og hviler man her, ja, så tanker man op. Det er nu engang detaljerne på hver sit sted, som gør det. Fordi alt er meget gennemtænkt. For kunst, håndværk og natur harmonerer med hinanden. Og det på en meget naturlig måde.